Hej, mit navn er Aron Schütz, og jeg er reservechef hos Jens Winther Automobiler. Jeg vil rigtig gerne fortælle dig noget om BMW-dæk i dag. Som BMW-ejer, så ved du, at BMW går rigtig meget op i udviklingen af bilen, og dækkene er ingen undtagelse. BMW-dæk udvikles over en 2-3-årig periode og er underlagt skrappe kvalitetsstandarder og omfattende testforløb. Det har BMW tydeliggjort med en stjerne på siden af dækket, at du får noget særligt, når du køber BMW-dæk. Alle BMW-dæk, du køber hos din BMW-partner, er BMW-dæk. Og det vil BMW gerne tydeliggøre med en dækforsikring. En dækforsikring er en 3-årig dækforsikring, som dækker ved uhelbredelig dækskade, og dækkes med 175 og 50% første, andet og tredje år. Du betaler for udskiftningen og eventuelt din dækandel. Så lige nu så har vi sne og kulde, men om 1 til 2 måneder så tænker du på, at du skal have din sommerdæk på, og der skal du selvfølgelig have BMW-dæk på, fordi det er det allerbedste for din BMW. Det underbygger bilens køreegenskaber og høje sikkerhedsniveau. Så kontakt os og få et godt tilbud på BMW-dæk til din BMW. Ha' en god dag.